I denne her screencast vil vi tage et kig på resultatet af den DNS Best Practice Analyse, jeg foretog i foregående video, hvor vi scannede vores DC01 og DC02 DNS server rolle op imod Best Practice Analyzer. Så lad os starte med DC1. Den har jeg markeret her inde i min server manager, og jeg står på DNS, så jeg skal sådan set bare lige scrolle ned her og have fundet min Best Practice Analyzer. Og vi kan se, at vi har alle mulige ting og sager her, som vi får advarsler omkring. Men lad os prøve at scrolle lidt længere ned og se, om der også skulle være nogle fejl. Og det kan vi se her. Der er en enkelt fejl hernede. Der står her, at DNS-server på vores Ethernet, altså på vores LAN-forbindelse, skal inkludere loopback-adressen, men ikke som den første i listen over DNS-server. Og kort og godt går det ud på, at den her domænecontroller DC01, den har en IP-adresse. Og lad os lige prøve at kigge på den. Så jeg kører lige en IP-config. Og vi kan se, at IP-adressen på den her server, det er 192.168.16.10. Og Microsoft vil så gerne have, at den er angivet som DNS-server på netværksforbindelsen. Ikke som den primære, men som den sekundære. Så må vi lige prøve at køre en IP-config igen. /all, så lige se, hvad det egentlig vi har angivet. Og der kan vi så se, at vi under DNS-server har angivet 192.168.16.11 som den primære, og 192.168.16.10 som den sekundære. Hvorfor er det så, vi får den her fejlmeddelelse? Det er fordi, at Microsoft Best Practice åbenbart går ud på, at man skal her have stående 127.0.0.1, altså loopback IP-adressen. Men det er faktisk ikke Best Practice. Best Practice, det er at have serverens IP-adresse som sekundær DNS-server, og ikke loopback-adressen, selvom det sådan set er den samme adresse, der peges tilbage på. Men hvis man læser Microsofts Best Practice omkring DNS, så bør man faktisk ikke benytte loopback-adressen. Det kan også give problemer i andre sammenhænge. Så vi piller ikke mere ved den indstilling og ignorerer simpelthen den her fejl. Vi kan højreklikke på den og vælge Exclude Result. Og så forsvandt den advarsel, som vi med sindsro kan ignorere. Så har vi så en masse root hint server fejlmeddelelser. Og det går sådan set kort og godt ud på, at jeg endnu ikke har konfigureret forwarders på min DNS. Og det skal vi naturligvis have gjort. PT, da laves alle DNS-opslag imod vores lokale DNS-server. Så det vil sige, hvis jeg går ind på google.dk, så sendes der så en forespørgsel til min DNS-server, min lokale DNS-server. Kender du google.dk? Nej, det gør jeg ikke. Og så bruger den så de her root hint server i stedet for. Og det er nogen, der som standard er konfigureret på DNS-serveren. Men det vil vi faktisk slet ikke have den til. Vi vil have den til at benytte en ekstern DNS-server, når den skal lave DNS-opslag på internettet. Og jeg plejer at benytte Googles DNS-server. Så nu vil jeg lige vise, hvordan vi konfigurerer disse. Jeg går op under Tools og vælger DNS. Så højreklikker jeg her på min DNS-server og vælger Properties. Så klikker jeg ind under fanen Forwarders, og her klikker jeg Edit. Så skal vi så have angivet IP-adresserne på forwarding servers. Det vil sige, så snart vi ikke forespørger noget på regionvest.dk-domænet, så vil forespørgslen blive viderestillet til en anden DNS-server. Og det er så en DNS-server hos Google, og de har to forskellige IP-adresser, de to DNS-server, som Google har. Hvis ikke de har flere, men sådan, jeg kender sådan lige de her standard 2 IP-adresser, det er dem, jeg plejer at benytte. Og den ene, det er
8.8.8.8. Og den anden, det er 8.8.4.4. Med det på plads, klikker vi på OK og OK. Så kan vi godt lukke vores DNS Server Manager igen. Og så kan vi jo lige gennemføre en BPA-scanning igen. Og jeg laver det kun af min DC01, fordi DC02-fejlen har jeg ikke håndteret endnu. Så vi venter lige med at lave en scanning på DC02, indtil vi har korrigeret de fejl, der måtte være der. Klikker på Start Scan. Og nu er scanningen så gennemført, og vi kan se, at vi får stadigvæk de her warnings omkring DNS root hint server, NS queries for the root zone. Så det vi lige gør, det er, at vi kan klikke på det her link hernede, og så kan vi lige maksimere browseren her. Og hvis man lige får gennemlæst det her, så kan man se, at man kan gå ind og kontrollere, at man ligesom kan fange IP-adressen på alle de her root name server. Og man kan gå ind og omkonfigurere sin root hint server liste. Og som standard er det de her root hint server, der er konfigureret på en server. Og dem kan man så gå ind og kontrollere, at de fungerer. Og man kan også gå ind og hente en opdateret liste herinde på den her adresse over root hint server. Eller man kan simpelthen, som jeg gør, ignorere den her advarsel, fordi den har ikke nogen praktisk betydning, i og med at vi bruger DNS forwarders, og dem har vi konfigureret. Så det jeg gør, det er sådan set bare lige at scrolle godt ned her. Markere hele banduljen, højreklik og vælge Exclude Result. Så har vi kun en advarsel tilbage, og det er en reel advarsel, og det er the DNS server should have scavenging enabled. Og hvis vi lige klikker på den, så kan vi så lige læse omkring, hvordan det her problem kan løses. Og vi kan se, at så scavenging is disabled on the DNS server. Og vi får så videre, at DNS-databasen kan blive voldsomt stor, hvis man ikke aktiverer scavenging. Så hvis vi lige scroller lidt ned her, så står så, at vi sådan set bare skal enable scavenging on the DNS server. Og hvis man gerne vil vide, hvordan man gør det, hvis man ikke lige kan huske det, så kan man klikke her. Og så har Microsoft så fint forklaret, hvordan man løser det, og de har endda vist, hvorhen man skal klikke. Så vi skal bare gå ind i DNS Server Manageren og klikke på advanceret. Og så skal vi bare markere Enable Automatic Scavenging on Stale Records. Der skal vi sætte et flueben. Så lad os lige få gjort det. Går lige tilbage til min Server Manager. Vælger Tools og klikker på DNS. Højre klikker på min DNS server og vælger Properties. Klikker på fanen Advanced. Og så skal jeg bare lige sætte flueben her i Enable Automatic Scavenging of Stale Records. Og klikke på OK. Så kan jeg godt lukke min DNS Server Manager igen. Og så kan jeg så lige endnu en gang køre en Best Practice Analyzer. Og igen kører den på DC01. Og nu har vi ikke længere advarsler eller fejl på vores DNS server DC01. Nu tager vi så lige kig på DC02, og der var vist også nogle fejl, så vi scroller lige ned her. Og hvis vi starter fra bunden, så har vi det her med loopback-adressen. Altså at
serverens IP-adresse skal fremgå som en DNS-server på LAN-forbindelsen, og det skal ikke være den primære, men den sekundære eller den tertiære er okay, og det er den også. Vi bruger bare ikke 127.0.0.1, vi bruger serverens faste IP-adresse. Så denne her går højreklikker vi lige på og vælger Exclude Result på. Så har vi så, DNS-serveren skal have scavenging enabled, og så har vi så den her, more than one forwarding server should be configured. Så lad os få adresseret det her problem, så jeg går op og vælger Tools og klikker på DNS. Og pt. Så er det jo DC01, der er valgt her, så jeg højreklikker lige på DNS og vælger Connect to DNS server. Og vælger at angive DC02. Klikker OK. Højreklikker på DC02. Og vælger Properties. Så klikker jeg på fanen Forwarders. Og vi kan se, at vi har en enkelt forwarder-adresse her. Og vi skal så lige have angivet en mere her. Det her det er jo så 192.168.16.10. Det er DC01. Vi skal så lige have tilføjet en mere, nemlig en ekstern. Og der angiver vi Googles. Og hvorfor ikke også Googles sekundære DNS. Med det på plads klikker vi OK. Og så kan vi lige så godt lige klikke os ind på Advanced og sætte flueben i Enable Automatic Scavenging of Stale Records. Klikke på OK. Og så lukker vi DNS Server Manageren. Og kører endnu en gang en BPA-scanning på DNS-serveren på DC02. Og vi har nu ikke længere advarsler eller fejl i Best Practice Analyzeren kørt op imod DNS-server-rollen, hverken på DC01 eller DC02. Men altså, oplever du fejl herinde, så klik på den og klik på linket ind til Microsofts hjemmeside, hvor der er en udførlig beskrivelse af fejlen og hvordan den håndteres. Tak for nu.